Som en del af selskabets samlede strategi, så er vi i øjeblikket på en landsdækkende formandsturné. Vi startede i Aalborg, vi har været i Aarhus, vi er i København, og vi er i Trekantområdet og i Odense. Hvad er det, der sker ude i grupperne? Er vi stærke nok til at eksekvere på vores møder? Er de spændende nok? Er de engagerede nok? Jamen altså, vi er jo lidt i samme båd alle sammen. De forskellige formænd har mange af de samme udfordringer, som handler om, hvordan udvikler vi VL-grupperne på bedste vis, sådan så det giver mest mulig værdi for medlemmerne. Det er også rart at mærke, at de sidder med nogle af de samme problemstillinger, som vi sidder med i vores VL-gruppe, for eksempel deltagelsesprocenterne på vores forskellige arrangementer. Hvad tager jeg med hjem konkret? Jeg tager god inspiration til, hvordan man rekrutterer og onboarder nye medlemmer. Jeg tager god inspiration og konkrete forslag med til, hvordan man fokuserer på kvaliteten i møder. Det, jeg konkret tager med i dag, det er, hvordan vi kan styrke engagementet i min gruppe. Det tænker jeg at gøre ved, at vi skal optage en 10-sekunders video hver, inden vi møder til møder i gruppen. Og jeg vil også tage initiativ til at ringe rundt til mine medlemmer og høre, hvad synes de, vi kan gøre bedre. Formændene er det vigtigste redskab for os som selskab og som bestyrelse til, at vi har en glidende kommunikation og til, at vi kan få nogle budskaber både fra formændene, men også nogle af de budskaber, som vi har fra selskabets side.